Hvad er det lige, du går og laver? Jeg gør rent. Du gør rent? Hvad gør du rent? Det her mælke. Mælke til Som vi får til middag. Det siger kongen, ja. Og hvad var det så, vi er i gang i? Det var i gang i... Gerne burger. Burger? Hvornår skal vi have den? Det er i dag. Ah. Det ser godt ud. Hvor lang tid skal de have? 10 minutter. 10 minutter? Nå. Men hvem ved det? Det er Lone. Det ved Lone, okay. Det er The Boss. The Boss, okay. Fint, yes. Super. Og hvad er vi i gang i her? Vi laver småkager. Småkager? Ja. Det har da været jul. Ja. Der er jo konkurrence. Ja. Det er svært at lave? Nej. Nej. Hvad skal du bruge? Du bruger smør, og hvad gør du så? Ja, der skal en hel del i. Ja. Hvor mange skal I lave? 100 eller 500 eller? Det ved jeg godt ikke. Nå. Vi kan i hvert fald lave mange. Ja, super. En kilometer til. En kilometer? Ja. Nå, fint. Ja, du må godt trykke én gang mere. Så trykker du på minutter. 2. Og så start. Det er ikke svært sådan at lave sådan nogle bøffer? Hva? Nej. Nej? Okay. Det kræver noget hjertekapacitet. Ja, det gør det. Ja, der skal tænkes meget. Ja. Jeg vil ikke så god til at være sådan. Nå, Sisse, hvad er det så? Det er boller Til hvem? til eleverne. Hvor skal de hen? De skal herop. Nå, kan du løfte den? Må jeg se? Kan du løfte den? Ja, men det er flot. Hvad er det, der er mere derovre? Så er der... Der er pålæg Ja, og frugt ja, og nogle andre boller Ja. og så nogle gulerødder. super. Og hvad skal du jo lave nu så i køkkenet? Vask op, tror jeg. Skal du vaske op? Ja, det skal du. Nå, hvordan gik det med småkagerne? Jamen det gik rigtig, rigtig godt. Nå, Vi står inde i ovnen nu. vi står inde i ovnen. Det er ikke småkager, det der, vel? Nej, det er nogle andre kager. Øj, de ser lækre ud. Hvem skal have dem? Ja, det ved jeg sådan set ikke engang. Hvem skal dem med? Nå, det er til jer. Ja, Det ja. er godt. Også de Okay. heldige. De heldige skal være i weekenden, ja? Ja, ja. Super. Men det vil sige, at du måske skal være bager, eller? Nej, det tror jeg faktisk ikke engang. Nå. Hvad har vi så gang i nu? Nu skal vi pakke noget til skiferie. Til skiferie? I er ved at lave... Hvad pakker I? Så er der noget opvask tabletter. Ja, okay, så I er ved at forberede skituren? Præcis. Super, super.